Altså, jeg kalder det her mit fritsted. Altså, jeg kommer på arbejde, glæder mig hver dag at komme på arbejde, ikke også? Altså, jeg vil sige, at jeg er blevet mere rolig i det. Uden tvivl den bedste arbejdsplads, jeg har været på. Og uden tvivl den bedste chef, jeg har haft. Folk spørger, er man okay, hvis man går rundt og er lidt mut. Ikke kun kollegaerne, men også nøglebærerne gør det faktisk. Det er rart at have Ronny som chef, som er forstående. Hvis der er, man har nogle spørgsmål, eller man har noget, gerne vil spørge om. Selve cheferne herude også, som er igen fuldt forstående. Hvis der er noget, man skal have hjælp til igen, jamen så kommer de ud og er der egentlig rimelig hurtigt til at hjælpe. Jeg har det faktisk rigtig godt efter siden jeg startede. Det har været svært for mig i starten, men efter længere sigt og sådan noget der er meget bedre. Øvebanen er det her samarbejde, vi har med ProShop, hvor vi har 5 pladser til 5 borgere, som er i en form for afklaring, kan man kalde det. Så de kommer herud og øver sig i at være på arbejdsmarkedet. Det samarbejde, vi har med ProShop, er virkelig et rigtig godt samarbejde, og det er et fedt sted at være, fordi det er meget rummeligt, og der er meget højt til loftet. Og alle medarbejderne her i ProShop, og inklusive Ronny, er virkelig gode til at møde alle borgerne i øjenhøjde. ProShop er jo sådan lidt, hvad kan man sige, specielt forstået på den måde, at vi investerer en lille smule i de forskellige individer. Og det vil sige, at vi giver dem egentlig mulighed for at blomstre. Og det er normalvis bare allerede 50% af det, der skal til. Man finder ud af personens udfordringer, finder ud af, hvad personen ikke kan. Det lægger vi sgu i skuffen. Og så finder vi ud af, hvad kan personen så? Jeg er rimelig taknemmelig over, at jeg egentlig har fået lov til at få den her chance herude. Og at kunne vise, hvad jeg egentlig kan. Resultatet i, at jeg faktisk har fået jobbet herude. Jeg glæder mig til at se dem, og den dejlige smil, de har. Og jeg har lyst til at komme tilbage igen. Vær sammen med dine kollegaer. Jeg får ro, altså jeg får et klap på skulderen, det går skide godt, du gør det skide godt. Hvis jeg ikke havde fået det her ProShop, så tror jeg ikke, jeg havde forandret, så havde jeg ikke fået mistet lysten. Jeg vil have højst sandsynligt nok kørt rundt i systemet stadigvæk. Det tør jeg virkelig ikke at sige. Altså, fordi jeg føler mig rigtig godt tilpas her. Den tanke tør jeg ikke tænke til banen. Altså. Så tror jeg havde været førtidspension og så bare været derhjemme. Og det ville have været ked af, hvis jeg havde fået det den dag. Jeg har haft nogle jobs også før i tiden, som flexjob og sådan noget. Der har ikke været så meget tid til sådan noget som oplæring, og det skulle gå lidt hurtigt, og man fik ikke nogen gange den der ros, man lige manglede. Det er jo super vigtigt, kan man sige, for os, at der er nogle virksomheder, der har lyst til at løfte det her sociale ansvar, og har lyst til at samarbejde med os om at få nogle udsatte borgere ind på arbejdsmarkedet. Og ja, det kan jeg ikke understrege nok, at det har ProShop virkelig været rigtig gode til. Jeg bliver nævnt, hvis man tænker, at det her det kan vi egentlig gøre nemmere, hvis vi gør sådan her, i hvert fald for os. Jamen, så prøver man da i det mindste. Virker det ikke? Jamen, tilbage til tegnebrættet og prøve noget nyt. Tallet med, hvor mange vi har været igennem, kan jeg ikke. Jeg er simpelthen stoppet med at tælle, så mange har vi faktisk hjulpet. Og det er jo en fed følelse. Han er meget aktiv rolle i forhold til øvebane og jobstige, og vil gerne høre, hvad sker der, og hvor er borgerne henne, og kan vi udvikle nogle steder, og kan han bidrage med nogle nye arbejdsopgaver, eller kan vi justere et sted hister her. Det skulle ikke undre mig, hvis en eller anden dag vi ser et eller andet komme kørende i en kørestol. Investerer man bare lidt tid, og man giver personen muligheden. Altså der er ingen grænser for, hvordan personen altså højder kan nå. Min egen kone sagde, at jeg har fået min mand tilbage igen.